Godmorgen, Bingo. Nå, så skal vi til det igen. Religion, katolikker 27%, anglikanere 24%, buddhister 1%, muslimer 1%. Hvor mange millioner bor der i Australien? Så prøver Arne at finde ud af noget. Skal jo have et modtræk på det her. Igen er Arne fra, han er vågen i dag. Og en perfekt aflevering. Frem. Ja. Han spiller, der er nervøs derovre. Den skal være på en advarsel. Den er forkert afleveret. Han er nervøs nu, Amin. I må ikke være nervøse nu. Nu drejer det sig om at holde nerverne i ro, Amin. Der var målet, Afni. Ikke råberi, det trækker fra i papirerne. Det trækker fra i papirerne. Ja. Det jeg så vil at vide, det er, der er noget med en kniv. Og Jan, der er en kniv, der blev taget fra dig nede fra Cook. Ja. Og den viser sig, at den er du også gået rundt med her. Du må overhovedet ikke have nogen kniv. Det ved du alt om. Ja. Og så hører jeg, nu er der pludselig en kniv til. Hvorfor skal du rende rundt med kniv? Jeg ved ikke, Niels. Hvis du har kniv nu, skal du aflevere den til mig. Nej, nu, Niels. Jeg har mobil. Og jeg vil ikke se nogen som helst knive hernede. Jeg har gået rundt med den. Jo, du har jo gået rundt med den. Jeg fik den i dag i skolen, ikke? Jamen, der må du ikke have. Du får den i skolen. Altså efter skoletid. Der. Hvem får du den kniv af? Der er en dreng. Du har hørt om alle de der ulykker, der sker med knive, ikke? Ja. Og der render rundt bander og så videre. Og nogen bliver coolere, ikke? Du ser selv, jamen jeg er aggressiv nu, så kan det pludselig ske, ikke? Et eller andet. Jeg kniv, Niels. Du har aldrig set mig med en kniv. Nej, men jeg ved jo, du har gået med kniv. Ja, så jeg går rundt på gaden med den. Og den er blevet... Når jeg får den, så går jeg hjem. Den er blevet konfiskeret. Ja, men også derfor jeg fik den, at var en tårn. Det var slet ikke, jeg har fået. Og så fik du en ny kniv, og så render du rundt med den. Ja, han har ikke rundt med den i hverdagen. Jeg fik den, da jeg går hjem og lægger den. Og så ser vi den aldrig mere. Hvor ligger den nu? Derhjemme hos far? Derhjemme, jeg er på min skrivebord. Og mor. Men du ved godt, far har jo så været hernede også. Han er bekymret for dig, ikke? Du ved godt, jeg har snakket med ham. Det er godt, ja. Ja. Han er bekymret for dig. Og så går vi tilbage til, altså nu kan jeg forstå også med skole, at der er også noget med lærerne, der har klaget over dig og sådan nogle ting, ikke? Hvad er nu det for noget? Jeg troede altså, det gik fint i skolen. Det går fint med lektioner, det er bare lidt ballade. Men ballade med lærerne. Alarm i vores klasse nu. Ja. Hvorfor er der det? Folk kaster rundt med ting. Folk kaster rundt med ting? ting? Altså hele klassen. Hele klassen? De kaster rundt og spiller uro. Det er 7. klasse. I lærer jo ikke noget i skvaderhoveder. Men en kniv må der eddermåben ikke have. Nej, men jeg bruger det ikke til noget, Niels. Ja, det siger man jo ikke. Men så er vi enige, og specielt det med kniven. Hvis vi hører eller ser noget til det, så er huset lukket. Jamen, jeg går ikke rundt med den, eller jeg... Nej, men du må slet ikke have nogen kniv. Nej, du må ikke have den med. Nej, det gør jeg heller ikke. Det kan du love fuldstændig. Nej, det kan jeg love dig. Jeg går ikke rundt med kniv. Nå. Så skal vi have hånden på det. Så vil jeg se. Og det skal være ordentligt hånd. Det gælder det her. Ja, så slipper du. Vi vil ikke have noget bøvl mere. Nej, der bliver ikke noget bøvl med. Og du skal opføre dig ordentligt for alle dem, der er. Ja, det gør jeg. Godt. Det er jo specielt med de bemandede legepladser, at vi har jo ikke nogen, der er indskrevet ligesom på et fritidshjem. Man kan komme og gå, som man vil. Mange af de børn, som kommer hernede, de har næsten ingen voksenkontakt. Ja, de har ikke ret meget i hvert fald. De møder jo pædagoger og forældre, men det er hele tiden noget med, ikke, at du må ikke det, og du må ikke dit, og du må ikke dat. Det der med at have sådan en tæt relation, hvor de kan snakke med en, de har tillid til, det mangler mange af de der børn og unge. I taber. Undtagen, hvis Amin han er med. Han er god. Vi har jo haft flere, som ikke overhovedet har kunnet være andre steder. Man vil slet ikke have dem.
Og de er simpelthen blevet smidt ud fra skole, fra ungdomsklubber og institutioner. Så de har ikke haft andre muligheder end det her sted. Og det har selvfølgelig nogle gange været hårdt. De har været præget af det. Og vi har da også haft vores konflikter og problemer med dem. Og også været tæt på at sige, bare de dog ville gå herfra, ikke? Men det skal der meget til, før vi gør. Der vil vi jo simpelthen ikke smide dem ud. De har været smidt ud mange steder. Men altså, går de herfra, er der jo ikke noget at gøre ved det. Men som regel, så bliver de her alligevel. For det er det, mange gange det eneste sted, de kan være. Ja, vi tager det stille og roligt. Og hvad har vi valgt ud til dig her? Vi har faktisk valgt 2 forfattere ud i første omgang til dig, ikke? Så du koncentrerer dig om 2 forfattere. Og den første, det er Ludvig Holberg. Ludvig Holberg. Der er noget, der klinger bekendt. Hvordan slår du op i sådan nogen her? Du ved godt, hvordan du slår op, ikke? Altså Holberg, det er med H. Så skal du finde det. H. Ludvig Holberg. Og tiden går jo. H-O-L-B-E-R-G, ikke? H-O-L-B-E-R-G. Holberg. Holberg. H. 10 sekunder kunne jeg slå op. Den er der ikke Da med. jeg var lille. B-E-R-G. Jamen, man skal bare kunne alfabetet. Ja, men. Ja, H-O. H-O. Så ved du godt, O. Jamen, O ligger... Sådan der. Ja, I der, ja. Jeg kan se. Jamen, H. Se, det ligger i U der. Det er H-U. Du skal H-O. Nu kommer H-O. Så kommer H-O-L. Nu skal der L. Se, du er U der. H-O-L. Ja, du må... Så, nu kom du væk fra L. Nu må du fremad. H-O-L. Ja, nu nærmer det sig. Nu. H-O-L. Ja, man bliver nervøs af det her. H-O-L. Ja, nu tror jeg, den kommer der. Nu har jeg set et billede af ham. Der er et Det er billede. det. Ja, der er billede. 5 minutter. Eller hvad er 6 minutter? Det er 6 minutter. 6 minutter. Og husk også, det er i indramningen der, ikke? Med årstallene. Og det er teaterstykker. Og skal kunne titlerne fuldstændig. Ja, vi holder bolden i ro. Tommy Slaff er der. 4 hold. 4 hold. I er nervøse nu. Rolig. Ikke? Prøv lige at stå rigtigt. Tommy Slaff skal møde Afni. Det er de 2, der fører i papirerne. Afni, Amin til Afni. Kenny. Resterne til Arif. Det er Naim, Amir, Petros, Besnik 2, Arif. Så kommer debutanten. Peters. Gangster. Yes, man. Yes. 2,5. Jeg har dog han også. Jeg har 3,5 her. Ja, så bliver den bedre der. Jeg er 3,5. Der kan man så få point i spilforståelse. Hvis man er god til at forstå spillet, forstår, at man skal aflevere, hvor man skal placere sig, så kan man få 5 point i det. Og det bliver så lagt sammen med ens teknik. Hvad er teknik? Det er ligesom teknik, ligesom... Ja, altså det er jo noget med, at man kan krølle udenom nogen, ikke? Ligesom altså, hvis man du har- sparker eller... Kan tage den ned, holde der er bolden, simpelthen- den løber ind fra... Hvad er det? Ja, Det kan jeg kun på. Og der er et spørgsmål fra Allan. Hvad fanden du kalder det der? Den var den, vi vandt sidste år. Når du har set den. Ja. Det er derfor, du er kommet, for nu kan du også prøve Ja. at vinde en. Ja, men der skal meget til for at vinde sådan en. Hvad er det for en målmandspokal? Den vandt vi jo på grund af, at borgmesteren kom og sagde, at vi godt se, om vi kunne slå Hulgårds plads. Og vi vandt Hvor meget? 2-1 på straffespark. Det var fantastisk. Det der, du sagde med, at man får 5 point for teknik og alt det der, ikke? Kan man kun få de 5 point én gang? Nej, det bliver vurderet hver dag. Spiller vi hver dag kampe? Hver dag. Skal vi? Undtagen lørdag og søndag. Så tæller man alle jeres point sammen. Hvem tæller den? Det gør jeg. Det er mig, der tæller sammen. Jeg tæller det 10 gange igen. Hvor mange krydser er der i dag? Denne her har jeg vundet, fordi jeg har været årets fodboldspiller, og jeg har spillet 280 kampe i år. Vi spillede, så var det mig alene mod alle de andre. Der var ikke nogen med op, så driblede jeg alle modstanderne, og så skruede jeg selv, så fik jeg pokalen for os til Italien. Den her pokal har jeg vundet i 2002. Årets mål, og jeg lavede sakkespark. Og Niels sagde, at det var et flot mål, og jeg er en god spiller. Og jeg er en fantastisk spiller
til at lave mål og topscorer i Niels. Og så er den her opmuntringspokal, som jeg har fået af Niels. For han synes, jeg var nogle gange ophidset og sådan noget, så han synes, at jeg skal have en opmuntringspokal. Må jeg gerne lige spørge et sidste spørgsmål? Hvis man nu har haft en dårlig dag og sådan noget, ikke også? Og man har det rigtig dårligt og sådan noget, hvad skal man så? Nogle bliver jo kede af det, når de har tabt og så videre, ikke? Så skal du bare altså sige, okay, ikke? Nu tager jeg mig sammen i morgen, for så kan det gøres godt igen i morgen, ikke? Men vi skal lige se, hvor vi så sætter pointene op. Nogle af dem, der har spillet i gamle dage, var jeg lige ved at sige, vi har nogle årstal i 1999, og der kan man se, hvem der faktisk blev årets spiller. Amir. Ja, han er god. Han er ordentligt hurtig, er det rigtigt? Hvem er Alfa? Fantastiske driblinger. Vi skal spille i mange måneder. I skal spille i... Jeg har spillet i en måned. 8 måneder skal I spille. 8 må jeg spille i. Ja, der vil se, det kun en måned. Ikke? Her har de jo spillet 8 måneder. Ja, det er reklamer. Så. Tidligere, der var det jo et stille og roligt arbejderkvarter, små lejligheder. Og så kom vi til, at der var en udsanering i Vesterbro. Og der kom så mange socialt udsatte personer, mange enlige mænd var det som regel, ikke, der havde alkoholproblemer, narkotikaproblemer. Og de kom ud og boede her, netop i de der områder hernede, i de kommunale ejendomme. Og så udviklede det sig faktisk til et kvarter, som blev specielt belastet af de personer. Det må vi sige, der kom ind. Og senere, så skete der det, at de lejligheder, de blev så også brugt til indvandrere, for det var lige der omkring, hvor indvandrerbølgen kom. Og den cocktail der med indvandrere og med socialt udsatte danskere, det var meget uheldigt. Det var helt eksplosivt. Jeg flytter til Nordvest i 1978. Der er ikke mange indvandrere på det tidspunkt. Vores familie er en af de første familier, som flytter til området. Da jeg starter 2. klasse på Bispebjerg skole, der bliver jeg jo meget hurtigt kontaktet af de her danske børn, jeg skal gå i klasse med. Og det står tilbage som en god barndomsglæde. Jamen altså, vi flyttede herud i den 1. maj 71, jeg er født i 70. Og hvornår bliver mor og far skilt? De bliver nok skilt i 72, tror jeg. Jeg ved ikke lige, hvornår, for jeg er så lille, så... Og mor arbejder nede på centralværket nede på Bispebjerg Hospital. Jeg vil ikke sige, at det var ren skilsmisse, eller kun skilsmissebørn, men mange af dem var. Det var det. Det har måske også bundet os sammen. At vi, kan man sige, et eller andet sted har alle sammen været i samme båd. Vi har manglet som regel en far. Jeg begynder at komme i danske hjem. Og der får jeg, kan man sige, et billede, men et absolut skævt billede af, hvordan danske familier er. På det tidspunkt aner jeg jo ikke, at mange af de her danske kammerater, jeg har, også kommer fra hjem, hvor der er sociale problemer, misbrug, psykiske sygdomme, alkoholmisbrug osv. Hos en af de drenge, jeg kommer hos, der faren han kom aldrig ud, sad altid i underbukser inde i stuen, og tit så flød det med pornoblade, fordi han abonnerede på sådan nogle blade. En anden kammerat, jeg havde, der kan jeg huske, at mor skal give ham en besked, mens hun sidder på toilettet. Hun har sikkert fået for meget at drikke. Og så åbner hun bare toiletdøren, ikke? Og jeg får så et mindre chok. Ikke? Men det, er sådan, det virker helt naturligt i den familie, sådan gør man bare. Det er okay. Men altså, kvarteret er jo ens verden, og
ens spejl. Man ser jo også på sig selv og de mennesker, som er i kvarteret. Ja, det er godt nok. Ja. Man har vel et eller andet sted også nogle drømme om, at sådan skal man ikke selv ende som nogle af dem, der bor i kvarteret og så videre, og så videre. Men verden udenom, eller gaderne, måske bare 2 minutters gang derfra, ligger langt væk. Det har vi stort set aldrig været. Nej. Tak skal du have. Jeg var meget bange for de der gutter, der stod rundt om hjørnet, og nogle kom op og skændes og slås, og stod og råbte og gjorde alle mulige underlige ting. Hej, Jan. En gang blev jeg lukket med, så jeg var ikke særlig stor til at lave et bræk eller sparke dørene ind til Bamse. Legetøjsbutikken dernede i hjørnet. Vi spillede fodbold i Union, ikke? Han ved det slet ikke løbe. Han kunne ikke løbe ham der. Der mener han kunne løbe. Der er et meget barsk hierarki mellem dem. Altså relationerne, de er simpelthen altså benhårde. Og der er det jo altså sådan, at hvis man ikke lige kan komme ind med kernen og med de skrabedrenge, for det er jo altså dem, der styrer det der, så bliver man mobbet. Og så er det udenfor, man står. Og så prøver man hele tiden jo, stakkels drenge, at komme ind der, ikke? Og blive accepteret. Men det er meget svært. Det er uhyre svært. Og det, man kan se, nogen er jo fortvivlende og kede af det og slået ud af det, ikke? Og de må stå for meget. Mange af det. Og det er mange gange de søde og flinke. Det er let at blive lokket ind i de kriminelle bander, som de 15, 16, 17-årige allerede har skabt herude. Og der er det altså ikke let at holde sig væk, når man er en lille bror der. Altså man ser op til de der kriminelle ledere, der bare er en 15, 16 år. Dag, Fami. Du ser helt ulykkelig ud. Ja, det var sådan et dårligt hold, vi havde. De var ikke så gode, og Sami han var helt solspillet. Hvad med de andre? Hvad sagde de andre på holdet? Meget værre skodhold. Et skodhold? Nej, fandme, man kan da ikke kalde det et skodhold. Jeg har været en spiller, som har spillet godt og spillet til hinanden og ikke råbt så meget. Og så efter stemmer de point. Ja. Ligesom Zidane. Ja, så spørger de publikum, ikke? Ja. Og så fik du faktisk det, der hed publikums favoritpokal. Ja. Du blev den bedste. Og de er jo helt cool, og de ville alle sammen så siger de, nej, nu vil vi se dig, ikke? Og så klappede de. Kan du ikke huske, de klappede, hver gang du fik bolden? Og folk, de ringede lige frem og spurgte, er bedst ikke med på holdet? For vi vil gerne se ham. Så må jeg sige, nej, i dag kommer han ikke. Jo, han kommer. Vi må ned og se det ved tid. 2:00, sagde jeg. Det var hele sidste år, du fik det. Det var imponerende. Man hoppede jo på Nielses åndssvage pointtabeller, ikke? Altså, han havde konkurrence i alt. Fodbold, bordtennis, oprydning efter før lukketid, ikke? Altså, man var helt vild, da man tænkte, man får point. Niels giver point, ikke? Og så var det bare med at komme i sving med alle de der ting, han havde. Det kommer nu. Lisa. Jeg havde sådan en opvækst, hvor min far ikke var særlig meget hjemme. Når han arbejdede meget, og når han havde fri, så tog han på tehus. Så det var super fedt, at der var en voksen, der tog os alvorligt og igennem sine konkurrencer, pointgivning, fik lært os, faktisk opdraget os, tog ansvar for os. Det var sådan, at hvis man havde skabt dårlig stemning, hvis man havde via sin opførsel svigtet fællesskabet, de andre drenge, så fik man altså at høre for det i årevis. Træne hjernen lidt op, ikke? Jeg kan ikke forstå det der. Der står et til årstal der. Ja, og der er det sjove ved det, at når det så står 1874, så betyder det, at der står DA efter. Det betyder, at der kom den på dansk. Der har vi, Arif. Det var aften, der forstyrrede mig. Den skal jo sidde der, fordi jeg går ud fra, at I har drømt lidt om det i nat, ikke? Så det sidder i hovedet nu.
Kan du huske, du sagde lille Per i går? I stedet for lille Claus. Store Claus, det blev til lille Per. Og så er tiden udløbet. Ja, tiden udløbet. Nu tager jeg denne her bog, og du er oppe i Adam Øenslæger. Øenslæger. Ja. Og jeg tager brillerne af, så kan jeg bedre se. 1779 til 1850. Fremragende, så der er to. Der er to de berømte 2 point. Så det kunne man. Det er jo vigtigt, man kan det. Og du kigger efter, Arne. Og så vil vi gerne have at vide, han har jo skrevet 6 stykker her. Guldhornene. Guldhornene fra 1803. Og så vil vi også have Sankt Hans aftenspil. Ja. 1803. Og vi vil have Langelandsrejserne 1805. Ja, og der sagde du sidste gang langtursrejsen. Ja. 1805. Denne gang er den rigtig lange landsrejse. Vi vil have Helge. Du sagde 18. 1805. Ja. Helge. Ja. 1814. Fremragende. Det er virkelig godt. Og du får 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Du har en igen på Øenslæger. Og her 1, 2, 3, 4. Hvis du kan få de 2 hjem. Du skal have 2 hjem. Ja. Du har hørt det med Berit, ikke? Ja, han må spille med. Du tykker lige om munden. Det var noget med en kage. At han snuppede jo en kage, eller ville have en kage, og så blev der sagt, at han skulle gå ud. Og så blev der ballade. Og så skældte han Bintu ud. Forfærdeligt udtryk. Det var derfor, han ikke var med i dag i fodbold, ikke? Det, der er vigtigt nu, hvis han skal være med i fodbold igen, så skal han altså komme på mandag med mor eller far. Vi kan snakke meget, mand. Hvad? Vi kan snakke meget, så kan jeg fortælle det min fodbold. Ja, jamen, du siger det videre, men han er nødt til at give Bintu en undskyldning. Jeg vil ikke gentage de udtryk, han sagde overfor. Og han sagde også, at han var ligeglad. Jeg kommer ikke her mere, jeg vil ikke spille fodbold mere hernede. Men det vil han da gerne, Arif, ikke? Ja, selvfølgelig. Så vi kan bedst løse det på den måde, at han simpelthen kommer og giver en klar undskyldning. Han skældte Bintu, hun blev meget ked af det. Men han var ligeglad, han gik jo. Jeg vil ikke være med til fodbold mere, sagde han, og så gik han. Og han var så rodet egentlig også med Dogan, så Dogan får den samme forklaring, at han også skal møde op og komme med en undskyldning. Jeg skal nok tage med ham. Du skal være over ham, men du må ikke slå ham, vel? Bandeord. Ja. Og det var jeg begge to, der gjorde det. Ja. Skal vi kalde Bintu ind, og så sige pænt undskyld til hende? Værsgo, Bintu. Nå. Undskyld. Det er sidste gang, vi har gjort det. Det er næste gang, okay? Ja. Og så stopper I med det. Det gør I så aldrig mere. Og hvis I gør det igen, så kan vi altså ikke. Så kan vi ikke have jer. Og så kommer der en konsekvens til. I skal hjælpe Bintu i dag, og i morgen, og i overmorgen med at rydde op. Det er det, vi kalder samfundstjeneste, og det er der andre, der har fået hernede. Nu prøver I det også. Ja, jeg ved godt, at du blev slettet der. Men ved du hvad, Berit, jeg vil gerne sætte dig på igen. Berit, men du får ikke din sejr. Den er jo tabt på gulvet. Nu må du selv se at vinde. Hvis du vinder nogle kampe i dag, så begynder der at komme krydser igen, ikke? Der er jo ikke rigtig kontrol med de små. De får lov til at gå ud, ikke, og lege og være på gaden. Og man er ligesom opgivet, og jeg kan godt sige opdrage dem, ikke? Altså forældrene har nok at se til mange børn, og faren måske arbejdsløs. Og så får de lov til at finde frem til, hvad de nu kan finde. Og der bliver de altså præget. Kan vi klare det? 5 små røde. En stor gul, en lille gul og en mulekar. Det er det, der skal findes. De er jo også svære at komme i kontakt med. De har jo næsten ikke noget sprog. Det er jo altså fortvivlet, som de snakker til hinanden, ikke? Det er jo hårdt sprog. Og man tager næsten afstand. Man vil slet ikke høre på dem mange gange, ikke? Fordi man kan ikke holde ud og høre, hvordan de snakker til hinanden og til de voksne. Så der skal man altså prøve at komme ind og ligesom sige, hallo, skal vi lige prøve lige at dæmpe lidt ned og se at komme til at snakke normalt med hinanden, hvis man kan bruge det udtryk. Hold kæft, mand. Du kan ikke være med. Der er 4 her. Jamen, du kan ikke være med. Fordi du kan ikke være med lige nu. Du kan ikke være med lige nu. Sådan, jeg har lavet dem. Hold den skål, jeg skal kæft. Sut min røv, hvis holder med dårligt, de kurder.
Han er kurder, kan trykke en tyrker. Jeg er ligeglad med det. Det har jeg været mange gange også, da jeg var lille. Se, så skal vi den her vej. I følger bare efter mig. Er I med alle sammen? Vi skal have gulvet. Det er de danske nationalskatter. Hver dag kan vi komme og se på det. Og det er dejligt at komme ind og se. Nu kommer vi... Nej, nu skal I se. Så har vi billedet. Prøv at se dybden. Hvis man ser det hernede fra, kan I så se bjergene og se, hvad hedder så nogen, der står her foran det der? Det er de der rager op i landskabet. Kameler. Ja, det er kameler. Men jeg tænker på den der. Tulipaner. Søjler. Søjler. Det er ligesom man er der. Og det er se skyerne, og så bjergene op over skyerne. Nu skal I se. Nu bliver det imponeret. Wow! Har I nogensinde set så mange malerier på én gang? Vi ser her en tragisk situation. Manden prøver at sige til politimanden, ikke, må vi ikke have lov til at lige få en måned til, så skal jeg nok prøve at betale den husleje. Ja. Nej, alle deres ting ude, og det er derude i sneen. I isende koldt, hvor skal de gå hen? I London. Nej, det er Danmark. Det var i gamle dage i Danmark. Ja, det var Budskov. Ja. Så vil jeg lige vise et vigtigt billede til. Det er nedenunder. Hvor er det? Det er London. Nej, det er i Danmark, men hvor? Det er Nørrebro, gutter. Det er Nørrebro. Det er Sjællandsgade. Det er Sjællandsgade, det er rigtigt, det er de overfor. Og det der så Assistens Kirkegård, se Bæsnik, mange af de huse derovre, de er jo revet ned. Ja, og det er igen vinter, ikke? Og de er kede af, at de skal begrave måske. Ja, det er nok deres bedste. Så har vi runddelen dernede, og dernede bor vi, der ligger nordvest. Lige for enden sammen i nordvest. Og der er Kvickly derovre. Og Kvickly ligger der. Jeg bor i Nørrebro. Ja, jeg synes, der er frispark, ikke? De to med, de så sammen. Ja, men alligevel er de jo ikke sammen. Det ser ud som om, de er sammen. Det er et fantastisk billede, ikke? Eller skulptur, det er jo en skulptur. Han hiver ham i trøjen. De har lavet fejl, der er 5 år. Tænk at vinde som en ægbutter som præmie der. Min mor er analfabet, og min far har gået i skole 5 år. Men det har betydet enormt meget for dem, at det gik mig godt. Og det eneste, de ville høre af og til, det var, går det godt med dig? Og så skulle jeg så svare, om det gik godt eller skidt. Jeg kan huske, den ene gang, der var jeg til studentereksamen i mundtlig dansk. Der fik jeg 13. Og jeg kom hjem, og så spørger min mor, hvad Isak, hvordan gik det? Så siger jeg, jo mor, jeg fik 13. Hvorefter hun spørger, er det godt? Fordi bind 2 står nedenunder. Jeg vil sige, at jeg har ikke kommet ud med de prangende karakterer, men jeg har i hvert fald bestået mine fag, og måske med et lille plus stadigvæk. Ikke? Men det har været svært, jo, men det har nok været den der vilje, som har været altafgørende. Ikke? Jeg vil bare det her. Ikke? Folk skal ikke grine af mig, fordi at mine forældre ikke kan noget. Ikke? De vil være at løbe vildt her i labyrinten af bøger. Det er en boglabyrint. Bare det, at man ikke har kunne få noget støtte, i hvert fald til lektielæsning derhjemme, har jo haft meget stor betydning. Det hedder et antikvariat. Antikvariat. Det betyder en boghandel med gamle bøger. Gamle, sjældne bøger. Kan vi helst skjule, at mine forældre ikke kunne så meget dansk. Selvom der faktisk ikke har været, det har ikke været tabu. Jeg føler ikke, det har været tabu, men dengang der havde man ville ikke rigtig vise, at ens forældre ikke kunne. Fordi det var en af de der gode anledninger til, at man eksempelvis kunne blive mobbet, eller der blev talt grimt om en, ikke? Kan vi årstallet på H.C. Andersen? Hvornår han er født? 84. Forkert. 1805. Der var det. Og så til 1875. Ja. Og så er de fri derovre. Yasin er nødt til at gå ind her. Han er farlig med de skud, og de scorer igen. Nej, så tror jeg, det går galt. De har hele spillet. Det bliver 3-1 nu. Ja.
Kom igen, Lappen. Den kan nås, og der kommer et langskud. Køb der er min skyder, og den, jeg tror, den rammer stolpen, og vi har en chance igen. Nej, han får ikke ramt den. Og nej, med hælen her. Og den er god. Lige er der. Det ser godt ud. Find en mand. Der er indkast i hvert fald. Har dommeren set det? Ja. God dommer, vi har fået herude. Internationalt, men det er også Nordvestmesterskaberne. Sikken et stormvejr, vi er kommet ud i. Hvad siger Idris? Ja, der skal kæmpes nu. Det er meget, meget bedre forsvar end før. Der er en, der er blevet nervøst over, skiller meget ud. Ser nervøst ud. Det er anføreren endda fra udgangspunktet. Jeg var meget hissig, der skulle ikke særlig meget til, før jeg tændte fuldstændig af. Det kan jeg huske, det brugte han meget tid på at bearbejde. Han havde det her pointgivning, og en af dem var for nerver, kaldte det nerver, og ikke vrede eller noget. Det var simpelthen nerver. Som dreng, der havde jeg et lidt hæftigt temperament, og af og til, så gik det også lidt over gevind. Men Nielsen sagde altid, det der, John, det er dårlige nerver, det kan der sagtens rettes op på. Det tog meget lang tid for mig at komme ned i nerver, men det er noget, vi bearbejdede, og han pointerede det tit. Men tiden går, dommeren begynder at kigge på uret nu. Det er et fortvivlet ur, dommeren har. Storm og blæst, vi er i nordvest. Og det er der, og det er der. Det er præstation i verdensklasse. Ja, nu har vi chancerne. Man skal fortsætte. Hæb dem op. Hæb dem op. Vi skal bare fortsætte. Ja, der skal hæbes op. Nej, og vi har indkastet. Der er 50 sekunder. Det er sidste 2 chancer. Et mål nu er fuld værd. Et mål nu er fuld værd. 30 sekunder sidste angreb. Vi skal bare koncentrere jer. Idris har den under kontrol. Det må... han afleverer forkert. Du må efter den, Idris. Du skal have fat i den. Og tiden går. 20 sekunder. Dommeren har lagt tid til. Nej, nu kigger han på uret. Han har fløjt i munden. Han har fløjt i munden. Nej, han fløjter af. Vi taber 3-2. Ulgårdsplads jubler. Ulgårdsplads jubler. Men en stor præstation af Dejlestein. Men vi har... Nå, Idris. Hallo. Du ser lidt ked ud af det. Sidst var det anden plads, nu er det 3. plads. Ja, nu er vi helt nede. Nå. Idris. Ovenpå igen. Og, ja. Og jeg skal selvfølgelig træne noget mere. Det er jo det, jeg siger ustandsligt. Men nu skal du ikke tænke så meget på det i øjeblikket, fordi jeg ved, du er god til at cykle. Og der har jeg tænkt på, at måske vi kunne lave en eller anden cykelkonkurrence eller sådan noget. Ja. Vil du være interesseret i det? Ja. Du må ikke blive så ked af det, jo. Så må vi se på det. Det er kun et spil, ikke? Bare sådan nogle møder. Ja. Altså, det er klart, at jeg vil gerne have dem alle sammen med, ikke? Fordi det cykelløb, det er jo noget. Så skal jeg have strammet cykelkæden. Ja, og så er jeg kommer og siger, Rashid, ikke? Du er manden, der måske kan få styr på det, ikke? Ja. Så det tør du godt. Det tør jeg godt, ja. Det er i hvert fald ikke noget som... Nej, for jeg skal have noget, altså jeg er jo oppe i åen. Altså, det er det. Det er kommet i dag. Det var i avisen i dag. I avisen i dag. Det er ham, der har gjort det. Det ved jeg ikke, men altså, han er i hvert fald fængslet i den sag, og der har også været lidt dom i den sag, men uden at de sådan har konkretiseret, hvem der har fået hvad og for hvad, ikke? Der stod, at nogle af de gutter der har fået domme imellem 1 og 4 år i den sag. De havde gennemtævet ham, og han var blevet valideret for resten af livet, ikke? Han havde selvfølgelig voldsomt temperament. Ja, men altså... min prognose, da jeg så ham, så tænkte jeg, der bliver ikke noget. Altså, jeg kan godt tænke, at vi skal passe på ham. Altså, han må ikke hisse op og komme ud noget. Men jeg vil aldrig tro, han ville komme i den situation. Og jeg gik jo en klasse over ham i folkeskolen, ikke?
ikke? Ja, det må man sige, altså. Han får det jo meget svært nu. Problem сюда. Den er færdig. Rihan, vi skal lige snakke. Vi går lige hen og snakke. Ja. Det drejer sig om, Rihan, det er jo, at vi har besluttet, at du kommer med til tur til Helsingør. Ja. Men der er altså nogle problemer nu. Jeg synes, at det går dårligt for dig. Det der med, at du kan faktisk gå hen og ende ligesom mange andre, ikke? Og det er jo op til dig selv. Du må også sige, det er i orden. Jeg vil da ikke ende sådan. Nej, jeg har sådan en aggressiv sider, ikke? Jeg bliver hurtigt aggressiv af det. Ja, det er det, du altså ikke kan styre stadigvæk. Det er mest slåskam, jeg bliver taget på tider, ikke? Ja, fordi du hisser dig op over til. Ja. Fordi han. Så der skal være så ske i den anden hånd. Du må ikke gøre det der. Det er et barsk kvarter, og de unge, der er vokset op her, de har udviklet sig til at sige, jamen, nu kan vi klare det her selv. Vi er ikke bange for nogen. De barske drenge, det er uhyggeligt at se nogle gange, hvordan at de opfører sig overfor de andre. Men selvfølgelig ved jeg også, at de kæmper jo også på toppen der. Altså, der er hele tiden nogen, der vil op, for det forrykker sig, og så kommer der nogle andre, ikke? Og så tager de pludselig magten og bliver stærke. Så de er jo lige så frustrerede, ikke? De skal vise, hvor stærke de er, og de kan hakke på de andre, så de kan bevare den der øverste ledelse i den hakkeorden. Vi kan godt kalde det hakkeorden, som er. Man kunne hele tiden komme og tale med Niels om de ting, som man manglede en faderrolle til at kunne tale med om. Det kunne være pubertet, det kunne være job, det kunne være kærester. Og der havde Niels den fordel, at han havde en forståelse, som jeg ikke rigtig synes, at mine forældre havde til tingene. Mange af tingene, det var tabu. Altså, kom hjem og fortælle, at han har fået en kæreste uha, ikke? Altså, det var fy. Niels, han har altid holdt en eller anden til ilden på en eller anden måde i forhold til skolen, og nu skulle man huske at følge med og lave lektier. Han spurgte aldrig, om vi havde lavet lektier, men altså, han spurgte altid til, hvordan det gik i skolen og så videre. Spøgelsesaber. Ja, de kan det der nu. Bavianer. Bavianerne er der. Prikken over i'et, vi skal lige have den. Fordi man var også sådan lidt stolt, når man kunne komme til at sige, nu sagde læreren sådan og sådan og sådan. Man interesserede sig meget for, hvordan det gik. Også efter folkeskolen, der gik gymnasiet, ikke? Igen, nu skulle jeg virkelig prøve at hænge i og følge med, fordi det blev sværere og sværere og sværere. Det tror jeg, det ligger sådan lidt i underbevidsthed, i hvert fald i mit job som skolelærer, at have fokus på barnets problemer. Hvor i skolen, der var der nogen af de store, der slog mig. Er det rigtigt? Ja, i hovedet. Hvad var det for nogle store? Det er ikke nogen af vores hernede? Nej, men det var nogen fra 9. Jeg tror, jo, der er nogen, tror jeg. Det er Niels, jeg tror, jeg lavede dagens mål i dag. Tunneller ind. Au, han har lavet dagens mål. Er det rigtigt? Ja, Artman, der var rigtig meget. Se, Ersom kommer over til Dogan igen, siger, der er mål, ikke? Det var dig, der havde skolet det? Dagens mål. Du skal lige forklare det. Nå, så er der også lavet en tunnel på ham. På Valdrin. Allan. Og så er I så vundet nu og skal i finalen? Ja, vi vandt. Der var sikkert 1 minut tilbage af skruet. 4-3 blev det. Og så vinder I. Ej, det stod 3-3. Ja, og så blev den 4-3. Jeg kan se, man skal aldrig opgive.
Vi sagde, vi havde en dårlig hold. Ja, for det er det, jeg skulle til at sige. Du sagde, ligesom du sagde den. Kan du huske? For nogle dage siden, så sagde du skråthold, ikke? Det må man jo ikke sige, vel? Altså, det... Eller var det skodhold, du sagde? Nu. Ja, fremragende. Kan du se, Allan? Han havde nemlig sagt det samme. Han sagde, nej, det er dårligt hold. Han brugte så ikke det ord, du sagde. Du sagde skodhold, ikke? Og se, nu er de vundet 4-3 i finalen. Nå, men jeg skal lige høre det der. Hvem var det, der slog derovre i skolen? Ja, I bliver ved at rode med det der. Det er også uheldigt, men ved du hvad, Peter, du er fremragende fodboldspiller. Men Arif, det går altså ikke med de sko. Han skal have nogle nye sko. Ja, jeg skal nok købe nogle nye sko. De falder af hele tiden. Hver gang han skal lave mål. Bum, så ryger skoene af. Hva? Vi giver mig et par nye sko til ham. Hej, hej. Der finder en integration sted. Det er ikke den, der er i overensstemmelse med regeringens. Man integrerer sig der, hvor man er. Alt det bliver dagligdag. Kriminelle forhold, det bliver dagligdag. Folk, der falder om og dør, og tro mig, det er ikke ord, det er sket. Jeg har set dem i mine egne øjne. Det bliver dagligdag. Det ryster ikke. Man er en del af det her. Sådan er det bare i området. Uden at jeg skal komme med en videnskabelig forklaring, for det ved jeg ikke, men hvad jeg sådan hører og lægger mærke til rundt omkring i mit arbejde og som almindelig person, så synes jeg, at sproget er enormt dårligt. Både modersmålet og det danske sprog. I og med, at der ikke er danske kammerater, så er der gået noget af sproget. Man skaber et eget sprog. Man blander det danske sprog ind med forskellige udtryk, gerne på albansk, arabisk, tyrkisk. Alt afhængig af, hvem der er dominerende i et område, hvilken indvandrergruppe. Modersmålet er jo væk de fleste steder, så du har nogle unge, der taler et sprog, men kan ikke finde ud af at læse eller skrive det. Det synes jeg er et problem. At man er født her og taler med dårligere accent, end jeg gør, som kom hertil, da jeg var 7-8 år. Ikke mere cola. Tændene bliver ødelagt. Ja, vores tænder bliver sgu ødelagt. Indvandrere i dag, som bor i de her koncentrerede områder, dem kunne jeg godt unde nogle danske kammerater. Fordi de vil have meget nemmere ved at lære sproget. Også udtalelserne, også klangen i sproget. Jeg ser ikke, sådan du skal tage dig op. Hvis man ikke kan forklare sig, så tror jeg, at man kan blive følelsesmæssigt afstummet. Man føler sig stemplet, man føler sig dum osv. Og hvis man ikke kan svare for sig, det kender vi jo alle sammen, det er jo meget almenmenneskeligt det her, ja. Men så bruger man måske nogle andre metoder til at hævde sig på, ikke? Og så er det tit, at fysikken den spiller af. Så hører vi det igen. Arif, jeg vil høre igen taktikken. Afni på mål, mig og Tomslav i forsvar, og så Ottman op i angrebet. Vi skal spille med nogle store klubber. Det her, det skal gå godt. Jeg overblikker det. Fremragende. Ingen frustrationer. Ikke noget med at skælde ud på hinanden. Du anfører, du stopper det. Ja, så nok dem. Du ved godt, man kan spærre folk og spænde ben, og dommeren ser måske ikke det hele. Ikke hisse jer op over. Skal nok dem på sådan noget. Ja, fordi frustrationen ødelægger jo spillet. Ja. Og selvom vi taber, så går vi herfra med åben pande. Vi begynder ikke at smide rundt med tøjet eller skælde ud. Så siger vi tak for kampen. Det var glimrende, men vi kommer igen til næste år. Men tager det alvorligt. Ja, så er det alvorligt, det var det godt. Alt det, vi lavede, det er alvorligt. Ja. Det er kun i bare 1 sekund, det sker jo. Ja. Og du skal have kontrol over dig selv.
Det er det, det drejer sig om. Det er også det, vi øver os i. Det er derfor, I skal ud i de der pressesituationer. Det er for at få den spænding, for at se, om I kan styre jer selv. Blive modne, styre jer selv. I skal fange bold, I kan ikke diskutere nu. Det er i gang igen. Rolig aften. Der er ikke noget at gøre nu. Vi kommer stærkt tilbage, Arif. Rolig. Nu Aften er på midten igennem, og der ligger den. Nej, det må du ikke lave, Arif. Det er et brasiliansk spil, men han har den igen, han lavet med hælen. Men han er fri nu og scorer anden gang. Meget nervøs, kan jeg se, tør ikke at se det. Skyder ved siden af jer, og igen et skud ved siden af. Nej, jamen, han har den nu. Ja, han har den igen, og der må være mål. Nej, han redder alt den målmand. Er det ikke forfærdeligt, Sinkøj? Så har vi travlt. Der er 1 minut. Vi skal udligne. Ej, vi glider, det er synd. Amir er fri. Rolig, Amir ind over Amir. De er hurtige, de 93, og de kommer på tværs hele tiden af vores bolde. Sørmer B93, der får indkastet. Stop dem, for himlens skyld. Der skal ind i Amarte. Nej, de scorer B93 scorer. Så er det sket. Vi er sølvvindere. Det må vi se i øjnene, og det er udmærket. Ja, jeg er tilfreds med den finale. Så I skal ikke være kede. Nej, vi er ikke kede af det. Godt. Ikke tage det med oprejst pande. I har gjort en udmærket indsats, og så var der marginaler fra, I havde vundet. Det var godt nok. Og sølv. Jeg tror, den legeplads for os alle var en drømmefabrik. Af os, der kom dernede, dem jeg kan huske. Vi alle sammen drømte om noget stort, om en stor fodboldspiller. Selv de små detaljer, og man kan huske bare, blandt andet scoret taxisparkmål. Det blev kørt op til noget helt stort, ikke? At det var det flotteste mål. Jeg blev valgt som årets målmand, der gik faktisk kun 5 eller 6 mål ind. Så det var Niels godt nok glad for. Der fik man sådan en lille pokal der, og den har jeg faktisk stående derhjemme stadigvæk. De andre spiller godt, og du skulle lære det, og du var lidt nervøs, og mor var jo nede og snakke om det og sige, kan han nu klare det, ikke? Og jeg sagde, vi prøver, og du blev ved, Allan, du fortsatte, og nu er du faktisk en af topspillerne. Så det er fantastisk. Men så kommer der jo en ting, Allan, hvor... Adfærdsprofil. Ja, adfærdsprofilen. Og det er, hvordan man opfører sig over for de andre, specielt de små. Og der kniver det lidt, Allan, fordi du slår til de små. Det skal du så ikke gøre. Kan du huske det? Ja. Når vi så lægger alle pointene sammen, så får du i alt 25 point. Er det det højeste, man kan få? Det er 30. Nu har jeg så 25. Så du har 25 nu. Og det er skam godt nok. Der er ikke nogen, der driller dig, eller... Nej. Så du kan godt lide at være her. Så du fortsætter simpelthen? Ja. Kan vi ikke få den der væk, og så lidt der? Det ser godt ud der. Godmorgen, Idris, du er her. Ja. Tidlig om morgenen. Ja. Og du ved, hvad der gælder. Ja. Og det er jo en meget flot tur. Ja. Vi skal igennem skov, der er bakker, der er vand. Vi ser over til Sverige. Ja, vi skal jo have alle. Nu kommer en af de rigtige veteraner. Uha, der er han jo. Hej Niels. Nej, det er helt fantastisk. Nummer 6, husk det, du er nummer 6. Nummer 7, nummer 8, nummer 9, nummer 10. Afsted! Salvador! Vamos, vem pra Espanha! Hvem bor jeg, Niels? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja, der
bor mange, som har mange penge, du. De er nogle flotte villaer, der ligger. Du bor her ikke? Jeg bor her ikke, nej. Men det er jo flot at se, ikke? Men man skal jo have mange penge for at bo her. Bare man kunne få et hus her. Ja. Så kunne man Så kan man spare nogle penge sammen, så. Ja, så kunne man gå ned til søen og altid lege. Og se svanen derude. Ja, man kan bade her, det er bedre. Skib. Og Sverige ligger derovre. Han stod der, så gjorde det sådan med vand i nakken, så begyndte han at sige, din fucking organer. Og hvad gjorde du så i? Han siger til mig, gå væk med dig, fuck dig, din fucking organer, siger til mig. Ja, hvad gjorde du så? Og så gør du noget. Ja, det er dig, der sagde. Der ryger point fra. Er du med på den igen? Tør lige øjnene. Tør øjnene. Her. Du er klar igen. Altså, I råber og skriger, og så bliver I uvenner på hinanden, ikke? Hvis I ikke kan klare det, så må I hjem. En af jer, eller begge to, eller hvad der nu sker, ikke? Og det trækker fra i papirerne. Ja. Så må du love mig, at det sker ikke mere nu. Ikke? Det hele er i splittelse, jo, ikke? Ja. Du har set de store cykelrytter, ikke? Rolig, koncentreret. Ikke alt det der ballade. Ja. Det går fint. Spar på vandet. Det går fint. Vi skal støtte hinanden. Der er lang vej nu. Det er godt. I holder bare sammen. Bare kører der ud af. Det ser godt ud. Det er bare ikke så længe. Fremragende. Det skal være samarbejde på holdet. Det er et vinderhold. Kom, så! Der kommer en sej bakke nu, I skal op af herhen. Jeg tror, den går opad. Ja, vi skal få os delt op. Ja, der kommer en bakke. Eller med fart på, kom så. Men de kan det med bakker nu. Det er en god dag i dag. Det er en fremragende dag. Det er en god dag. Kom nu, Edith. Overhald. Det er bare, vi skal have modvind. Kan der godt blive modvind? Glimrende. Det ser godt ud. Der var den. Fremragende tid. Og du skal holde ned. Den er der. 5 minutter 40. Er det færdig? Nej. Er der mål? Vi er kun 4 kilometer fra Helsingør, og der kører vi hele vejen ind til Kronborg. Så klarer vi det. Ja, du er med, Rashid. Det var en tur med Det hænger stadigvæk i ens ubevidsthed, alle de ting. De normer og værdier og regler, der var. Specielt reglerne. Og dem kører man stadigvæk efter. Så er der bare ikke en, der hedder Niels, men en, der hedder Jens, eller en anden. Men det er Niels, der er hernede. I ubevidstheden. Det var den første, der lærte os ting. Hvorfor holder vi kagefest i dag? Fordi vi har fødselsdag. Nej. Fordi vi vandt andenpladsen. Vi fik andenpladsen i indendørsturnering i Nørrebrohallen. Vi var i finalen mod 93 til storhold, og jeg synes, det var fantastisk. Vi fik bagefter at vide, at vi var gode. De roste os. B93 træner var begejstret, og dommerne. Og så drejer det sig om nu at fremhæve en person, som førte os frem
til denne her historiske sejr, for vi har aldrig nogensinde været i en finale indendørs. Og det er Arif. Ja, tak. Tak skal du have. Ja. Er du ikke glad for det også? Ja. Fantastisk anfører. Han var vores anfører, og jeg regner også med, at du bliver anfører næste gang. Det er vi enige om. Vi klapper. Godt, Arif. Men der er en anden grund til, at vi er her, og vi får kære i dag. Det er jo på grund af vores store præstation. Tour de Helsingør. Vi gennemførte det alle sammen. Virkelig lykkelig dag. Det var flot af alle sammen. Husk at skrive jer på den nye liste, vi har herovre, med de kvikke hoveder. Konkurrencen med de nye spørgsmål. Den her pokal har fået Niels, fordi at min sko altid var bag.